Det her er Henrik Bækgaard, som kort vil vise jer, hvordan man bruger en Doodle, når man skal aftale et møde, og det er svært at finde et tidspunkt. I går ind på det, der hedder doodle.com eller .com, og når man er kommet herind, kan man enten vælge at logge sig ind, hvis man har oprettet en konto, men man behøver faktisk ikke at have en konto. Og det er helt tydeligt, hvad det er, man skal gøre, når man skal planlægge en begivenhed. Det første, det er, at man skal skabe den. Det næste, det er, at man skal invitere de mennesker, man vil have til at deltage i mødet, der skal give sig til kende i forhold til, hvornår de kan. Og det sidste, det er bekræftelse på dato og tid. Og så får man simpelthen mulighed for at svare alle, at alle dem, man har sendt til at invitere, kan svare. Vi kan starte med at gå ind her og sige møde vedrørende version 3.0 afsluttende. Og så kan vi sige, hvor det skal finde sted. Det kan f.eks. være i B28. Og så kan vi kort eventuelt beskrive en lille afslutning på vores etårs forløb. Sådan, ups, der kom lige en lille fejl. Sådan der. Og så skriver jeg lige mit navn, Henrik Bækgaard her. Og mail, det skriver vi så hbeucsyd.dk. Og så går vi lige lidt længere ned her, og så kan vi sige, at jeg skal trykke på videre. Så er jeg videre, og jeg kan gå ind og se, hvad er det for nogle dage, som jeg i hvert fald vil foreslå, at det kan være. Det kan for eksempel være, hvis vi lige går hen i juni måned, så kan vi sige, at det kan være den 6., 7., 8., 9., 10. juni. Og så går vi videre, og så kan jeg sætte, hvilke tidspunkter på de forskellige dage. Jeg kan for eksempel sige, at det kan være 9-12, eller det kan være 12-15. Og vi kan sige på samme måde her, hvis jeg lige prøver at kopiere den her, sådan der. Så kan vi sige, at jeg kan sælge alle dage fra 9-12, så jeg sætter den lige ind alle steder her, så behøver jeg ikke at skrive den alle gangene. Og på samme måde så kopierer jeg denne her, og sætter den ind der. Der og der, og så siger vi, der er en af dagene, hvor det kan være fra kl. 18 til 21. Sådan. Yes, og så går jeg videre, for det er de tidspunkter, jeg kan, og nu har de andre mulighed for at kunne sige, hvornår, hvilke af disse tidspunkter her, de kan. Så nu går vi videre her, og nu har jeg lavet den basic poll, og jeg kører stadigvæk videre og siger, jeg sender selv invitationerne, og det kan jeg gøre, hvis jeg har alle e-mailsene, og det går vi ud fra, at jeg har. Så vi siger tak her, og så har vi simpelthen fået en link, som jeg skal sende til deltagerne, og den link er her, så den tager jeg lige og markerer, og så siger jeg Ctrl-C, så jeg kopierer den, og så går jeg simpelthen ind i mit mailsystem her, og så kan jeg gå ind og sige nyt memo, og i det nye memo, der sætter jeg simpelthen den adresse ind, og så kan jeg eventuelt lige skrive, hvad det drejer sig om. Hej alle. Gå venligst ind og markere, hvornår I kan deltage i møde vedrørende version 3.0. Sådan. Så skal vi lige have stavefejlen væk, og så går jeg simpelthen op og sender det til dem, det nu måtte vedrøre. Hvis jeg har alle adresserne i forvejen, kan jeg jo bare kopiere dem og sætte dem ind her, og jeg sørger altid for også at skrive et emne her, sådan, og så kan jeg simpelthen sende det afsted, og så lidt er det, så får alle denne her adresse, de går ind, og så kan de gå ind og markere, hvornår de kan og hvornår de ikke kan. Vi kan jo lige prøve at klikke på muligheden her, og så kan vi se, her har vi altså datoerne, som jeg har sat ind, og mit navn starter med at skrive her, Henrik Bækgaard, det går lige hurtigt nok, for jeg har for mange fejl her, og så skriver jeg kan der, der og der, jeg kan om formiddagen, om eftermiddagen kan jeg ikke, for der skal jeg sove til middag, og sådan der, og så siger vi gem, og så er den simpelthen blevet gemt, sådan at alle andre, der går ind og klikker sig på, de kan simpelthen se det, som jeg har vist her. I kan se, at der er simpelthen grønne vipper, hvornår jeg kan, og røde, hvornår jeg ikke kan, og nu er der plads til, at det næste går ind og skriver, og sådan kan alle altså gå ind og markere, og så kan man se på spalten, hvor der er flest grønne, det er der mødet bliver holdt sandsynligvis. Så let er det. Hej!